Hello. Hej, Missekat. Skal du være med i den her episode? Den nikkede. Det betyder ja. Ja. HP, du har lavet en fejl. Vi skal have et udhæng her. Et udhæng til? Altså mere udhæng? Jo, ja, den skal være udover. Det skal være sådan, der er en bade, så man kan gå ned og bade. Mm. Hvis man lige trænger til at få luftet og kuglerne. Det kan vi ikke. Kærlig gør det. Ja. Hvad siger du om mig, hva'? Du kan lave det. Nå, okay. Du kan lige få det. Det er skabt. Flere skaffold, så får du to. Hallo, ja. Nej, jeg behøver ikke. Jeg har en stack. Ja, okay. 1, 2, 3, 4. Fuck, det ville være fedt, hvis man kunne cut de der workbenches over. Oh my god, kunne det? Ja, fuck mig. Okay, det kommer til at... Jeg tror ikke, det ved jeg ikke. Nu skal jeg se. Nu skal jeg se her. 2, 3, 4, 5, 6. På den her linje. Jeg ved ikke, om det kommer til at se dumt ud, at den er her. Vi kan altid lave det om. Så bare kom med nogle stone bricks. Jeg er 13. Så, lad være med at komme med nogle store... Oh fuck. Shall we take a nap? Yeah. Alright. You know, I'm a new bitch. Hva? You know, I'm a new bitch. Det er egentlig lang tid siden, jeg har set nogle mobs, HP. Ja, det er dejligt. Men det er ikke, vi er ikke på peaceful. Ikke. Fordi at vi får jo... Vi har mistet liv. Nå, sov, ja, det var der, den var. Så tager vi lige noget cola. Hvad? Mountain Dew, det er cola. Ja, det ved jeg godt. Eller det var faktisk heller ikke cola, det var Pepsi Max. Hvad? Oh fuck, var dig, der satte en blok der, hvor jeg stod på? Jeg holdt chef nede, så der hvor... Så gik... Åh, Sebastian. Du gik i vejen. Jeg var under. Åh. Altså, det var mig selv, det der. Det var ikke dig. Så skal vi have lavet nogle strandstole herude og sådan noget. Men det bliver vi jo nærmest nødt til at lave default, tænker jeg. Men så er det ikke default, men med det normale wood. Jamen det gør vi jo, fordi at man kan jo ikke få plag. Det her, jo, det skal vi jo bare lave med fences. Men så det her ikke fedt nu? Jamen jeg kan bedre lide fences, ja. Han kan bedre lide fences. Ja. Kan jeg? Fedt, men nu har jeg... Jeg har én... Stonebrick tilbage. Hvorfor går jeg, hvis jeg går den her vej? Okay. I see. Jeg har fundet noget, jeg lurer at kigge på. Yes. Ja. Yeah. Okay, det var ikke så fedt, som jeg troede. Her har vi haft besøg af en creeper. Det var Mr. Psss. Hvad? Nej. Hov, HP, jeg kolder lige min mikrofon. Hold den lige. Jeg er tilbage. Ja, det var lang tid. Ja, det tog mindre tid end forventet. hvad var det, vi skulle? Hvis jeg nu lige... kan det ikke gå sådan? Der. Arh, røg den ur kulde, der skulle nederen. Jeg havde sat den til. Hvor kan du få den der? Jeg går lige over og kigger på Corin. Først skal jeg lige rydde op i mit inventory. Det er dejligt bare at kan brække sig ind i sin bag. Ja. Yes.
Au. Jeg brækker bare lige mit ben. Jeg går videre. Jeg healer nu. Minecraft. Puh. Det er sådan, hver gang jeg går i gang med at optage HP, så fucker min curry op. Nej, vent, den virker nu. Oh my god. Ja. Oh my god, the curry is actually working. Oh my god, så kan man til at lave fans i stedet for ladder. Woo! Fuck, der er egentlig meget kul hernede. Ja. Der er meget kul nede i curryen. Og så har jeg sat noget vand, så jeg kunne håbe, at den kunne fange nogle fisk. Men jeg fjerner lige vandet, det er lidt unødvendigt, når jeg tænker over. Det er også nemmere at holde overblik, når der ikke er vand. Ja. Men så har du for at tage alle resterne ved siderne og sådan noget. Hvad? Har du sørget for at tage alle resterne ved siderne? Det har jeg ikke, nej. Nu har I lavet sådan en lille trap, så man kan hoppe ud og komme op igen til den der lille antenne. Oh my fuck nu. Ej, nu spasser vandet kraftedeme ud, mand. Så der. Yep. Fjern det så helt. Nu kan jeg så ikke komme op. Oh my god. Åh, jo, jeg laver bare en trap her. Det kan man godt gøre. Bum, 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 bum. Hov. Yes. Nu ser vi den her skal. Og vi tanker den lige op, du. Bam. Så. Nu kommer jeg igen. Bum, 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 mellum. Jeg tænker bare, at den der terrasse noget, hvor man kan komme ned i vandet, det skal bare være at blive ved med at altså, bare være åben og der. Nå, det tænker jeg, eller jeg ved ikke. Altså, det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Men til at starte med, så synes jeg ja. Men prøv at se den her trappesystem nu. That's beautiful. Og jeg tror egentlig, vi kan lave fede, hvad hedder det, liggerstolen med red power. Det tror jeg også. Så kan du egentlig bare klippe bloksen over, kan du ikke? Jo. Hmm. And then I'm gonna take a glass of cola, ja. Yeah. Oh, I gonna swim. Head jump. Yeah. Oh, yeah. Yes. Du skulle skære. Har vi ikke noget uld? Det kunne være fedt, hvis du kunne skære det. Så har vi nogle håndklæder til at hænge et sted. Men, Og det kunne være fedt egentlig. Jo. Hvad? Kan du ikke gøre det? Jo, jeg finder lige noget uld. Now I jackpot, bitch. Man. Where is the second color, yeah? It's there, yes. Du kan få et grey wool og et normal wool. Ja, jeg synes, altså hvad for en farve skal vores pude til den der... Til de der liggestol være? Rød, klart rød. Jeg finder lige noget rød, og så... Laver jeg lige en rød uld. Fuck, det kan egentlig blive fedt, så det kan. Mm. Der er noget rød. Hvad? Jeg har i hvert fald en god idé, hvordan du skal se. Ikke? Det er det fede ved red power. Ja. Det må man nok bare sige. Den havde en lærk grey uld, man. Hvad? Det var bare fordi, jeg ved at få noget navn, som blev galt. Nå.
Skal vi have... Hvad for nogle farve håndklæder skal vi have? Og det skal være hvide. Hvide, synes jeg. Det kan vi godt. Vi kunne egentlig måske se, om vi kunne være fancy at lave to forskellige farver. Det kan vi også godt. Bare at lave blå også. Blå? Ja. Lavish. Ja, blå eller indigo. Hvad? Blå eller indigo, hvis vi kan få de der farver til os. Åh, det tager vi senere hen. Jo jo. Vi siger, om vi ikke kommer fanden. Mark, vi har nok vores lapis i vores værdikis. Druk. God. En gang kan imellem. Kan noget rødt uld? Jeg er rundt nu. Laver jeg lige en masse uld. Jeg er lige bag dig. Laver jeg lige en masse uld. Det går sådan der. Så går vi sådan der, så går vi sådan der, og så går vi sådan der, og så går vi sådan der. Er det baggrunden ved dig, der er fest, eller er det også fest? Hvad tænker du? Nogen, der sådan klapper. Jeg kan ikke selv høre det, men det er sikkert hos mig, fordi vi har fest lige over i nabolaget. Nå, ja, så skal vi have noget. Let's go over, Benjamin. Men jeg tror bare, vi skal jo have nogle håndklæder til at hænge på væggen. Du ved godt, her, jeg smed lige en uld her. Så prøver jeg lige godt, det bliver røde der, i den form. Ja. Man kan jo faktisk lave sådan nogle helt små dubrykker. Mm. Der kunne man, eller man kan også bare lave nogle af de der cover strips, ikke? Prøv at se, hvad de blå hud her noget, jeg har tænkt mig at lave, hvordan det ser ud. Hmm. Yes. Det kunne være fedt, hvis du så kunne... Prøv lige at give mig den der cutter ting. Ja. Skal vi se på noget her? Hvis vi så tager noget... Hov. Nu kommer jeg til at slå min lyd fra. HP, er du her? Ja. Er du? Ja. Nå, og hvad fanden kan jeg ikke stave? Sgu da fantastisk. Ej, ved du hvad, nu tager jeg bare den stille og rolig normale. Gå væk med det der. Ja, så gør jeg sådan her. Skal vi bruge nogle af dem her? Dem laver man, paneler, man laver. Okay, det var bare at sige. Dem her, og så går det. Nu tror jeg gør det rigtigt, det håber jeg fandme. Det hører man. Yes, man. Skal vi lige sove? Jo. Og der er også fest over ved mig, der er sådan noget fest. Nå, men så er der kraftedeme med fest hos begge, man. Men vi sidder og gamer. Ja. Måske fordi vi ikke er inviteret, men what the fuck? Måske. Vi kan få den der med rettekutter der. Nå, nu skal jeg lige bruge nogle covers med wood. Noget hvid wood cover. Kan du lave dem? Ja. Og så give dem til mig. Ja, altså de er aller tyndeste. Ja tak. Det ville være lækkert. Bum. Vi skal jo egentlig også have lavet tag over altanen, sådan i hvert fald halvtag ved liggestolene. Skal man ikke? Jo. Måske. Wow, det er fandme lang tid, siden jeg har leget med Red Power. Og der har jeg faktisk en måde, vi kan lave noget mega blær i stedet for det. Ligner det, der hænger håndklæder? Det kan man godt forestille mig sig, ikke? Kan man ikke? Jo. Hvis man nu siger her. Og det siger vi bare. Ej, det kan jeg også godt ligne. Så nu siger vi lige, høj. Det her det er Mark. Jeg skal lige over bade. Hovedspring! Hvordan laver man de der allertyndeste, ligesom de der kobbelstående? Det er bare at få dem helt ned til paneler, ikke? Og de allertyndeste er de der skiver. Ja. Og så sæt dem til højre side for den der cutter.
do you understand? Ja. Can you fix it? Jeg har en brilliant idé. He got a brilliant idea. Look at this. This is really much better. What the fuck are this shit? Gold. No. Bruger du bare vores guld på det lort? Nej. Ja. Det er i orden. Det kan blære ud. That's look amazing. Det er sgu da et udmærket hus, vi har fået bygget os her. Synes du ikke? Jo. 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 Ah, Sebastian, jeg faldt i vandet. Jeg er klar, nu laver jeg et hovedspring. Huh? Fuck et fedt hovedspring. Okay, okay. Ej, stop. I done rape you, ja. Vi mangler egentlig også for lagt tag på. Fuck. Det der meget penthus, jeg får lavet her, var. Ja. Tag. Nej. Ej, det skal jeg nok lave. Jeg laver tag. Den tager jeg 100% på HP skulder, okay? Jeg styrer taget. Skal der være sådan blå debedut lige under guldet? What the fuck are you meaning, huh? Jeg vil lige have en MR. No. I don't think, nej. Okay. But I'm not sure about it. But then, if you're not sure, it's not gonna be there. Ah, okay. Okay. Oh, this is hard, nice. Boom, boom. Så skal der kraftede med bygges tag, mand. If you know what I mean. Hva? Det kan du jo ikke få det. Skal bare lige se, hvordan vi gør det med... Jeg skal ikke så der. Skal bare lige se, hvordan vi gør det med det her... det her udhæng, der er lavet her. Jeg går lige over og henter noget af det der basalt, fordi det tror jeg, det kunne se mega godt ud som en... Har vi overhovedet noget basalt? Nej, der er lige en vulkan herovre. Nå, jeg sgu da. Så ser jeg lige, jeg tror nemlig, det kunne se godt ud som sådan en køkkenplade. Åh, ja, det kunne du sikkert. Åh, for helvede, faldt jeg ned. Altså, jeg laver bare alle mulige stilaser rundt omkring til at bygge taget, ikke? Hva? Ja, det vil jeg ikke, altså, vi kan lige finde ud af, hvordan jeg ved ikke. Nå, jo, men jeg har en idé til, hvordan jeg bygger det. Så ser vi, om det skal være det. Enig. Jeg stemmer for din idé. Så tager vi det der. Og Sebastian, han valgte folketingsvalget med en stemme mod 0. Hov. Jeg skal bare lige have ordnet det her udhæng. Ej, vi er løbet mig. Eller jo, faktisk, nej. Eller det tror jeg skulle sige. Det ser sgu udmærket ud, du. Hov. Wrong place, yes. Kan du ikke sætte den koblet til at brænde? Hvorfor da? Fordi jeg mangler stone bricks. Mm. Du kunne også bare gå ind i transportation chamber. Ja, det tror jeg ikke.
lige lidt på salt, og så ser jeg, hvad for en af de to passer bedst. Jeg tror i hvert fald, det vi kommer til mindst til at have mange glas senere hen, det er olie. Hvad? Jeg tror, det vi kommer til at mangle mindst, det er olie. Jamen. Det er lækkert nok. Fordi vi har så meget rundt omkring. Vi har både en ørken, hvor der er fyldt, eller hvad, i hvert fald der er en, og så har vi et ocean, hvor der er sådan tre. Vi har bare en ørken, der er helt fyldt. Eller der er i hvert fald en. Den er fyldt, bare ikke med store. Så i orden. Så nu skal jeg bruge nogle stone bricks. Ja. Au. Ej, okay. Hvorfor? Hvorfor er sådan noget som cobblestone der? Ej, det er da bare. Oh my god, jeg skal noget af alt det impact. So put it in your bag. Also wound us. Alright. Then I'm just gonna take some soul. Eller... Jeg skulle lave sådan en stol, man kunne stede i og lægge det. Eller jeg kunne også bare runde episoden af. Det må du op til dig. Det gør jeg. Så... Jeg siger halløj. Så skal du så sige farvel, ja. Sebastian. Ja, hej hej. Forkert knap igen. Ved du hvad, man skal faktisk vende sig til det. Det er faktisk rimelig svært, fordi det blev sådan en vanesag at trykke på F9. Men nu har jeg så skiftet om. På grund af F9, den gik ind og drillede en af de andre knapper. Det skal jeg lige vende mig til. Jeg gør det så godt jeg kan, okay? Farvel. Jeg ramte forkert igen. Okay, det er rimelig svært det her. Så lad være med at drille mig, jeg gør faktisk mit bedste. Farvel. Nu ved jeg, at jeg rammer den rigtigt, okay? Halløj.